rigtig meget. Åh, der kommer mulighed her. Oj! Hej. Han måske ønsket, at han har skudt med venstre inderside. Bliver til rest. Skud der med højre skøjten. Overplacerer en smule. Åh, det er godt spillet det der. Nej. Der skulle have stået 1-1 nu. Det er skudt. Wow. Den havde jeg set inden den der. Åh, nej. Så blev det ikke tættere på. Nej, det må man sige. Ja, Ronaldo. Løber over den her med Eusebio. Messi. Jeg får lige præcis formidlet den videre. Kan komme skuddet her? Nej. Eusebio, uff. Der er der måske tid til allersidste stik fra Lille Lys. Ronaldo sætter farter, så vil han ellers meget der. Fuldstændig. Er det et rødt kort? Ja, det kunne det vel sagtens godt være, det er det. Desværre er det ikke rigtig tid for Lille Lys til at kapitulere på det. Nej. Kan være godt muligt der. Oj! Uff, og faktisk en afslutning på, men det slutter her, og det slutter med lidt drama til allersidst med et sjældent set rødt kort 0-0 mellem Mester Lille Lys og Niklas Jakobsen. Kommer hurtigt frem her i pres, Donnelly. Men det giver på det indtil videre. Lad os se. God mulighed. Kommer loppet måske. Langt ud på keeperen. Kommer der! Oh. Den måler! Det er godt lavet! Don Holly med et stærkt, stærkt mål. Frustration hos Dingo, fordi man bliver jo tit... man kan ligesom blive lukket til det der. Men han gør det færdigt nu der. Nu tror jeg ikke, vi får det med her, men hvis vi ser, hvordan han presser frem med 5-6 mand... Den kommer jo lidt tit lige over. Da Dingo han krydser midten af banen, og så er det altså koldt at loppe den hen over målmanden. Jeg tror, der er masser af plads. Begge kender, kører ind centralt. Nå, godt vippet. Oj! Og et hjørnespark ud af det. Men når man ikke kan få til at glide med den, så kan det være svært at ligesom få ud af. Lad os se der. Oj, den er god! Åh, Don Holly! Og var det afgørelsen, det der, det kunne det meget vel være. Hvor er det godt sat ind. Så er vi tilbage ved det, vi snakkede om tidligere. Tro fra distancen. Det kan man sagtens med spillere, som Neymar, Messi, Pelé. Og så er der altså 3 point på vej til Lyngby. Det tyder i den grad på det. Så, så skal der komme et mål her. Dingo. Nej. Får ikke nok fart på den, desværre. Kan ikke forstå Dingo. Så. Nej. Godt læst det også. Oj, der kommer den så. Lille bitte lys i mørket. Ja, flot præstation det her Vester Lille Lys. Og Don Olli formår at tildele Brøndby deres andet nederlag på 2 dage. 2-1 til Lyngby over Brøndby.